alternativ dag i dag, og vi er ved at lave fastelavnsboller. Og vi har lavet en fed gærdej, som står og hæver hen på radiatoren. Og nu har vi lige lavet en kagecreme, som vi ikke helt ved, hvorfor den gjorde, som den gjorde, men vi har reddet den. Og nu skal vi til at bage vandbakkelser, og så skal det hele fyldes lige lidt senere. Og det er pivhyggeligt, og det dufter vanilje over det hele. Har I kagecreme, folkens? Ja da, det ser ja, godt ud. Den ser god, Katrine. Og Jeppes, den er også god. Det er en konkurrence her, hvor det gælder om at være hurtig. Man skal så hurtigt som muligt finde det, som vi beder eleverne om at finde her. Og det næste, vi skal bede om her, det er et levende dyr. Hold nu. Oh, Anna og Nikolaj Hansen. Og... Hvor er hønen, Philip? Jeg har fundet mig selv. Jeg er et dyr. Du er ikke noget dyr. Okay. Jo. Thomas. Okay, så det var Hanna. Hanna, Nikolaj og Thomas. Vi har jo ikke hønt herinde i byen, Henrik. Åh, nej, det er rigtigt. Så Putte, hun er afgået. Og indspiller lidt med hinanden og deler lidt idéer med hinanden. Ellers så er der også nogen, der indspiller en sang, som vi sådan slutter af med at høre for hinanden. Fedt. Det lyder godt. Det er det, jeg har til videre. Ja, det er godt. Hej. Vi sidder her og laver creme. Vi er ved at forberede os til Peter Pan, som vi skal lave som musical i år. Og vi glæder os rigtig meget. Så vi prøver at lave forskellige silhuetter med Peter Pan og citater fra Peter Pan, som vi maler ind på noget eller tegner ind på noget. Og det glæder vi os rigtig meget til at se. Vi er jo ikke kommet så langt. Vi er lige i opstartsfasen. Jeg vil male noget blot. Ej, hvor er det flot. Fedt. Men vi ses. Hej, hej. Ja, hej. Hej, hej.